alle sammen og velkommen til denne her kanal. Jeg ved godt, jeg er en smart gut, men jeg ved godt, jeg ikke er en gut. Hver dag smart. Oh my god! Så jeg skal nu til at sige noget til jer alle sammen, som jeg altid har tænkt over. Hvorfor? Altså, hvorfor? Det er, kender I mig mund fra Dyre Gamer YT? Det er Koala Gamer YT. Koala Gamer YT, undskyld. Det er mig, der er lige lidt fjollet. Så men, hvis I kender mig, vil jeg gerne have, at I stopper og liker den her video. Så hvis der kan komme op på et like, vil jeg blive utrolig glad. Og jeg skal bare give den her video et like, eller hvad? På grund af, at jeg får lige startet kanalen, så jeg regner med ikke få så mange likes lige. Det regner jeg med. Så hvis der I kan mærke slut på Koala Gamer YT, det er bare fordi jeg holder en kæmpe pause, så ikke unstop den. Så jeg har tænkt mig at bare lave nogle flere sketches i fremtiden og alt muligt. Hvis der jeg når op på 1K, lover jeg jer for, at jeg tager en YouTuber med. En berømt YouTuber. Så hvis der er i 1000 subscribers, jeg får, så har jeg tænkt mig at tage en berømt YouTuber med i en anden video. Så hej hej!